Hej, mit navn er Martin Lykke, og jeg er direktør for npforex.com. På npforex.com har vi i de sidste 4 måneder testet en række valutastrategier, som er udarbejdet af andre end os selv. Det er valutastrategier, som man kan købe en licens til på internettet, på forskellige hjemmesider, og så kan man via programmet MetaTrader automatisk følge de strategier. I de 4 måneder, hvor vi har fulgt de her strategier, har specielt en af strategierne, nemlig Bulletproof, klaret sig rigtig godt. Den har givet et afkast på over 50%. Og det har selvfølgelig affødt en stor interesse fra investorer for den her strategi, som altså har klaret sig så godt i vores handelsmiljø. Da vi ydermere tilbyder nye kunder, at vi vil indkøbe en strategi til dem til Bulletproof, hvis de ønsker det, og vi vil også hoste MetaTraderen for dem, hvis de ønsker det, ja, så synes vi, at det nu er på tide, at vi giver en mulighed for også at følge live, hvordan den klarer sig. Hidtil har man kunnet se på vores hjemmeside historiske data, men nu kan man som noget helt nyt følge Bulletproof live, hvis man downloader MetaTraderen hos os. Bulletproof handler kun onsdag og torsdag morgen i dollar-yen, og onsdag og torsdag aften i euro-dollar. Men downloader man MetaTraderen og bruger man de rigtige koder, så kan man nu på sin egen computer følge Bulletproof live. Der vil nu komme en installationsvideo, som forklarer, hvordan at man downloader MetaTraderen fra vores hjemmeside, og hvordan man får det hele op at køre. Det hele kan blive gjort, som vist på videoen, på 8 minutter og 35 sekunder. Tak. Hvis jeg gerne vil følge valutastrategien Bulletproof hos npforex.com, skal jeg have fat i programmet, der hedder MetaTrader. Det er nemlig i MetaTraderen, at strategien afvikles. Jeg går ind på npforex.com. Jeg trykker på demokonto, og jeg trykker på MetaTrader demo. Jeg skal derefter udfylde nedstående felter. Jeg er en mand. Jeg hedder Martin Lykke. Landet, det er Danmark. Telefonnummer, det er 36 98 79 40. Under mobil, der har jeg en engelsk mobil, og der er mit telefonnummer 0 75 40 72 53 70. Og min e-mail er martin@npforex.com. Jeg krydser samtidig af, at jeg accepterer disse vilkår og betingelser, og jeg accepterer at blive kontaktet af NP Forex eller NP Investor. Det er her vigtigt, at man udfylder alle felterne, for ellers kan man ikke komme videre. Det kan jeg, og jeg trykker nu på tilmeld dig nu. Sådan. Registreringen er bekræftet, og jeg får nu en mail, hvor der er et link, jeg skal trykke på. Den kom lige der. Der er den. Klik her for at aktivere din demokonto. Sådan. Min demokonto er nu blevet aktiveret korrekt. Jeg modtager derefter en ny e-mail. Her kom den nye e-mail. Og her er et link, som jeg skal trykke på for at downloade MT4-traderen eller MetaTraderen, som den også bliver kaldt. Jeg trykker på linket her. Jeg gemmer filen, og jeg kører programmet. Jeg går nu i gang med at installere det. Jeg vælger dansk som installationssprog, trykker på næste igen. Jeg accepterer alle betingelserne i denne licensaftale, trykker på næste, trykker på næste igen. Ja, trykker jeg her, og jeg trykker på næste igen, og endnu en gang næste. Og vi går i gang med at installere programmet. Jeg lukker lige det her vindue ned om.
Sådan, så kan jeg launche MetaTrader 4 npforex.com. Når det her vindue fremkommer, så skal jeg gøre det, at jeg trykker nede i den her boks, så klikker jeg af, at jeg godt vil subscribe til vores newsletter. Jeg trykker derefter på Next. Og det er npforex.com. npforex demodelen, det er den, jeg skal have, så jeg trykker igen på Next. Sådan. Nu har jeg oprettet en demokonto. Mit login, som det fremgår her af skærmen, er 30 20 46, og mit password, det er QM2UYLS. Det er de koder, jeg skal bruge, hvis jeg vil handle selv. Men det vil jeg ikke. I hvert fald ikke lige nu. Nu vil jeg gerne følge Bulletproof. Jeg trykker derefter på Finish. Der kommer et par sjove lyde. Der står 4 skærme, som siger Waiting for Update. Det gør der altid, og det skal man ikke tage sig noget af. De skærme skal man bare lukke ned, og det gør man ved at trykke på krydset. Sådan, så er de lukket ned. Men det er jo Bulletproof, jeg gerne vil gå ind og kigge på. Så hvad gør jeg nu? Jo, det jeg gør, det er, at jeg går op under File, så trykker jeg på Login, og for at logge ind til Bulletproof, skal jeg skrive 33654 under Login, og passwordet, det er Investor 123. Jeg trykker derefter på Login. Sådan, nu er jeg logget ind på npforex Bulletproof, som der står lige her. Jeg går ned under Trade. Jeg kan se, at balancen, de penge, der står, er $57.559,18. Vi startede midt i november med $50.000, men er her midt i marts, altså cirka 4 måneder efter, tjent $27.559,18, og vi har dermed forrentet kapitalen med et godt stykke over 50%. Her kan jeg løbende følge udviklingen i balancen. Under Account History kan jeg se de seneste handler. Her under Account History vil du som bruger løbende kunne følge alle handlerne i Bulletproof. Hvis jeg gerne vil se det grafisk, så går jeg op under File, New Chart, og så vil jeg gerne følge Euro-Dollar. Der bliver handlet i Euro-Dollar onsdag aften og torsdag aften fra klokken 6 dansk tid og frem efter. Så kom der en graf frem. Den kan jeg køre rundt, som jeg har lyst til. Jeg sætter den op i det ene hjørne, gør den lidt mindre. I øjeblikket, der står den på 1 times graf. Da Bulletproof handler på minuttet, så vælger jeg en 1 minuts graf. Sådan, så har jeg en 1 minuts graf. Derudover så handler Bulletproof i dollar-yen. Jeg vil derfor gerne have en graf over dollar-yen. Jeg trykker på File, New Chart og dollar-yen. Derefter tilpasser jeg den igen. Gør den lidt mindre, sådan så jeg kan se den bedre. Gør dem nogenlunde lige store. Og dollar-yen står igen på 1 hour eller 1 time, men jeg vælger 1 minut. Så nu er jeg klar til at følge, hvordan Bulletproof handler. Husk, Bulletproof handler kun onsdag morgen og torsdag morgen i dollar-yen, og onsdag aften og torsdag aften i euro-dollar. På 4 måneder har afkastet været på over 50%. Husk, historisk afkast er ikke garanti for fremtidig gevinst.